I skoven er der ro. I skoven leder jeg. I skoven løber jeg. Jeg er taget væk. Væk fra det larmende, støjende virvar. Det de kalder for byen. Der hvor alle menneskerne gerne vil hen. Ikke mig. Jeg kan ikke være der. Jeg kan ikke ånde der. Jeg kan ikke sove der. Jeg skal ud og finde det ene sted med ro. Og når jeg ved, jeg er helt alene, kan jeg endelig sove. Hallo? Er du okay?